Jeg tror sgu ikke, den skal have gas. Fast i hækken. Bare kør den vej om. Bare lad ham få at give den noget mere gas, så den lige han skal vel lige... Sådan har jeg da selv, hvis jeg prøver noget... Ja, det er fint. Sådan har jeg, og det var faktisk vildt. Starter vi stille og roligt. Var første gang, jeg aktiverer den der, den blå. Starter bare stille. Ja, og så bygger de bare... Jeg ved ikke, hvordan med bremser og sådan noget. Virker bremserne? Det ved vi ikke nu. Okay.